fin, hva? For vi prøver alle efter os tingene med huer. Og du fik missekatjakke, Amalie. Ej, I har været så forkælet i dag, hva? Skal vi lige prøve at komme ud her for H&M? Ja, det tror jeg. Der er så mange søde ting. Ej, Sofia. Vi skal lige prøve at dreje her. Så kommer vi ud. Åh, Signe, du skal da også tage din jakke af. Okay. Yeah.